Nej, jeg kan ikke gøre det! Ej, han rager mig om bagved også. Du har langt skæg, bror, mand. Ej, jeg klipper den nok snart. Eller barber, det hedder den nok. Far? Bedste far, jeg kan ikke svive. Ikke jeg heller. Ikke jeg heller. Men er vi klar på nogle subgames i CS eller hvad, chat? Hvad siger vi? Skal ikke folk i puberteten have mere skæg, end du har? Det er true. Det er da ikke mig, der siger, det skal ikke. Det er folk i chatten. Ginger, du er klar på subgame? Nej, sorry mate, love you. Det er on. Men hvorfor skal du så, du vil spille subgames? I tjener Ginger Power. Shadow, er du i chatten? Shadox. Ja, ja. Du skriver, ja, bro. Skal du være med i game, så smid din, så kom Discord. Vi var ude og køre en gammel R8 af mig og Niki i går. Det var fandme sjovt. Det var noget med noget på. Chupapi Moninho. Pointless, pointflex. Let's go. Skal du være med, Carrick? Alt som er travlt. Hop ind i bilen. AMG sound. Forretning boomer, men ting skal begraves. Jamen, så kom Discord en gang. Shadox, hvad hedder du inde på Discorden? Jeg skal ligesom hedde det samme på Twitch, så skal jeg ikke rykke. Kan man kigge ind ved indløste jacks? Kigge ind? Hvad? Nej, det tror jeg ikke. Nej. Så må være med næste game. Samme på Twitch som på Discord. Der var er det flække ladetid? Vi mangler lige Carrick og Shadox ind i lobbyen. Og så løb stretch mere. Last kill. Fordi jeg er mere til slanke end fede mennesker. Ni fathers. En god start, jeg har en liver. Skal vi nifle lidt? Det ved jeg ikke nu, Valdemar. Hvor køber du decoy? Det er fra Narfjen. Wait. Hvad flyver vi bare, hva'? Hvad fanden tidligere op, Tieren? Vi flyver bare ud i B. Ikke så meget fis, bare spis. En for klar her. Hvad er en shorter, ikke? No. No. Jeg har bomben. Kitchen. Nogen, der har short? Ja. Yeah. Kitchen low. Nej, okay, det er han ikke engang. Jeg skal have 12. Okay. Hvor far? Han er sej. Hvorfor siger jeg ikke noget, mand? Åbn lige munden. Okay, hvad fanden laver ham der lige? Du må godt lige åbne munden, mand. Hold lige pludselig på sejt. Jeg så har gæt den. Open your mouth. Open your mouth. Om min mund. Ej, nu åbner I for meget munden. De er alle muted. Den højre. Der er en hernede. Han skal bare smæk. En short. To short. Den bumske bunny. Og så havde en køkken eller sådan noget, minimum. Nice. Det synes bange for deres mor, dem der. Jeg sidder inde i køkken her. Åh, også dem! En apps. Køkken low. En applikation. What the fuck? Hvor er du klar, mand? Fuck, de blev åbnet, mand. At de tjekker bench, det var sgu lidt mærkeligt. Åh, ja. Fuck, de er blevet onde, mand. Ikke så meget fis. Arv min tand. Jeg har spist i is. Men gang er de? Jeg har selv været to. Ikke så meget fis. Bare spis. Okay, jeg blev bare sendt til Brasilien der, mand. Jesus. Ja, det er klart, der er en, der sidder der. Det er klart. Men ikke ud af. Going to Brazil. Kram, når man får to, mand.
kaste en lucky granat i håb om fred. Nej, det er Shumum. Her kommer jeg. Come on, Carno. Get you roll. Oh, yeah. Ham der, han har fandme livet skæm, ham der. Hvor vil egentlig få en udstrej en Rivals Command? Fuck, jeg skal tisse. Løb. Wee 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 wee, un twin wee wee wee, un twin wee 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 sas. Nej, nu vandt Arrivalsen skal lige slæves om. God tid, Brazil. Har nogen slaget i Brasilien? Der har ikke nej. Her ser vi Smunk, der i en 1v3 klods situation. Han har bumpen, og hvis han lister på den måde der, så når han simpelthen ikke at plante bumpen inden de 18 sekunder er gået. Han går efter en gemme position. Fucking exquisite ditch er bare, mand. Fucking DJ Listerpick det her. Chicks, ja. Lad mig snakke for hjertet til jer. Kvinder og chicks. Ja, jeg så den der film, der hedder White Chicks forleden. Den var simpelthen sjov. Det gik dybt i hjertet, mand. Lad mig snakke for hjertet, chair. I chicks. Forstår I? Altså, jeg har kun Glock, så jeg kan ikke lave så meget intros her. Yep, Glock. Yep. Årh. Der er en under kommoden her. Han var ovenpå. Han skal bare på moon. Baaaaaah! Der er 59. Tak for at købe merch! Hvad sker med Skins? Han har udgivet en ny sang forleden, tror jeg. Skins. Så er der ikke sket noget, åbenbart. Vildt. Din mor er ovenpå mig. Gud, hvor stille det. Antisemitisk. Okay. Korten der plantet, tak. Fjender med dicks er ikke chicks. Quote Abraham Lincoln, 1832. True. Hop. Una rosa, una rosa. Det er lige en af one, de gælder på B. True. Tag 6 måneder, mor. Eller ikke mor, men altså. Tak for det, mor. Tak. Kæmpe støtte. Hvor er din kniv henne? Den er i min opgang. Stik i din opgang. Ja. Stik. Heller ja. Ærlig, ikke for noget, I gør. Lad mig snakke for hjertet til jer. Smid Nate. Sådan der. Det var lige for hjertet, den Nate der. Fuck, hvad er det for Nate, det der? Og en hoppede ud af vinduet. Anti, han står på fucking camper. Ned bag bænk. Springer den engang ud af skænden. Det er jo ikke, du var i skole. Ærligt, guys. Snak for hjertet til dem. Altså, de ved jo, I er der. I skal bare ud. Og en bænk. Den lige nede under car. Nej, hvor han sidder og stener dernede, mand. Smunk. Mit navn er Sting. Kalder mig Stingsen i byen der. Smunk. Rosinbold er bedre end scones. Aldrig i livet, mand. Jeg tror faktisk hellere jeg vil have en varm rosinbold. Eller jeg vil hellere have en kold scone end en varm rosinbold op i røven. Yes. Altså, hvordan fanden kan det være, at mit overforbrug af cigaretter lige pludselig er blevet en joke? Er det et overforbrug? Det er fordi, jeg har rimelig stort overskud i mit underskud. Nice. Smokely window. Fuck, ej, det er mig, der smager. Flash lige ham derovre, mand. Den virkede i hvert fald en flash. En frosten scone i røven. Jo. Der er en, der pusher bagfra, jeg vil bare lige sige det til jer. Ja.
Bare de holder ham, eller? Sky ham, send ham til København. Der er en, der kommer og kon nu her. I can feel it. I vindu. Ja. Så jeg bare gå B. Bare smæk på B. The window. Smæk på. Der er en her over mig, en her over mig. Vi snakker svang. Kommer nok køkken. Var der ikke en side? Ja, der var en lige side, man. What the fuck? Hvor fanden er den sidste side, man? Han der var bagfra. Han er kitchen, han er kitchen. Det kan jo ikke mene, den er. Jeg kan se på. Oh, han er halv HP. Men den er bare til at plante dig. Bro, snak for hjertet til ham. Jamen så peak din luder. Ej, what the fuck. Vi kan vent, du, eller noget. Kan du ikke komme nogle gode måder at score en dame på? Sig, du har lyst til at slinge hendes tær. Eller sig, du er RKI. Det virker hver gang. Peace and be. Jeg kan aldrig se fire mænd være så bange som siden sidst jeg var på stykket. Der var en Hells Angels ude foran. Kommer I fandme ud derfra, mand? Der er siddet en hernede, lige hernede. Under. Sky ham, send ham til København. Åh, okay. En kort. Får I lige ham kort, eller hvad? Nej, jeg ved ikke. Køkken er der en. Hvis ikke to. Gud, jeg ikke, skyder ikke nogen. Lige i gang for helvede. Vi skal i gang. I'm ready, Jax, jeg venter på, at der sker noget. Yep. Måden til at skulle lave på i 20-20, jeg bare spille fucking hård og behandle dem som dyr. Ærlig, mand. Nice. Jeg klapper min kæreste, som jeg klapper min hund. Det er en vindue. Og lad en spise fra skål. Det kunne jeg mærke. Fucking sendt til Cambodia, mand. Anders, så er der fandme frokostpizza. Det skal jeg bare bede om. Nede på Texas. Åh, oh, en kort. Han er ramt for meget hårdt. Kort. Nej! Reloader jeg også. Hvorfor skal jeg skyde fire hver rundt? Jeg tager mig sammen nu. So bad. Jeg føler virkelig, at jeg sidder og kører donut over det hele gamet. Fald mig lige før dig. Skaffe. Stop med at tabe, mand. Jamen altså. Can't stop losing. Hvad er jeg fæn, mand? Der sidder en CT. Hvad? Jeg tror, han er AV ham der. Gud, der er I alt for langsomt ude, mand. Vi har jo tabt, når I ikke gør noget. Altså, jeg er inde på sejlet. Det er klart, der sidder en der. Fuck, CT. Sætter to rank op. I hope so. Guys, det bliver ownet en efter en. Lad være. Lad være! Så er vi lige en B. Dem er klar på. Det er voldsomt ubehageligt, det her. I bliver bare ownet. Let's go.
Vi vil have pillet i, som man siger. Uff. Ja. Så lad os vælge med at gøre noget på B. Hvis I er så nervøs for at gå ud alligevel. Kom, så flyver vi. Så flyver vi. Jamen så vis noget dominant på den støvsuger for helvede. Men det er ikke godt. Nej. Er noget sejt? Hvad fanden? Han er low. Død. Jeg planter. En køkken med AV. En køkken med AV. Ja, tak. Smoke a window. En short. Skadet 45. Short. Han kommer der. Og vent, han kommer. Sådan der. Sidste kitchen. Vent på AV. Vent på AV. Bare lige rundt og gemme dig. Bare lader en peach. Kom nu. Du skulle bare have lige stået rundt, bro. Han når det ikke. Okay. Du var lige godt satans. So bad. Shut the up. Fucking NA place der, man. Altså ikke passe at skyde 5 hver rundt, før vi kan vinde. Skal vi bytte, Jax? Åbenbart! Det er hvad? Kom ind under. Er der ikke mere? Jo, der er der. Han er til højre i window. Kom ind short. Ja, ikke så meget pis. Short. Ikke så meget pis! En med window. Venstre side. Gider han noget pig-tak? Sidder stadig en kon. Skal bare på mund. Du skal bare gå ind B. Her kom, fyr. Kar. Hvorhen? Kar. Det killer seriøst. Alle de forkerte skede stadig. Er du oppe i apps? Ja. Nå. Nice. Nice. Satan. Han skulle bare ned. Han er lige så fuck you. Der er en, der vil have det her. Med det her. Ja, kom med den. Han ligger der. Den skal da bare bede om den der. Åh, slap af, der var Palle skævebrud herinde. Hallo? Kan man lige den af med der? Ja. Ebsen ligger næsten i bunden. Gør sådan nu. Stik med noget kernemælk i et snavs. Han er blevet sendt til Zumbuktu, ham der. Hold kæft, han brænder, mand. Ses i Brasilien, bror, mand. Nice. Jeg laver larm af, eller B, I laver bare at gå bag. Holy shit, jeg ved. Nice. Det er en kon. Det har målet jungle. Så var det Thomas. Nice. Det er bare ind. Døde var den sidste. Ja, han er short. Nice. Fuck, de blev ovnet, mand. So bad. Bare stik mig noget kernemælk i et snavset glas. Min Luke for kunne sige jeres gameplay. Før var jeg tit træt og deprimeret. Jeg var spillet givet op til spasset.dk. Nu har jeg det meget bedre. Fuck. Tusind tak. Giv mig som midkis. Der er en under. Eftersom blevet ovnet. Yep, fuldkommen. Lad være. En kold. Var, jeg ramte ham sgu da. Der er en ramte under. Hvad? Nå, jeg synes, at du kører maven der.
Han blev sendt til København. Han blev der bare... Der er en short, lad os bare gå af. Nej, short. Han er værd at blive ovnet. Jeg er skadet 20 short. Men jeg kan jo ramme med spray der. Short. Han døde short? Nice. Ja. Ja. Helt short. Ajax. Jamen for helvede, han er short. Hvor sidder du, dit svin? Du er til højre. Får du sig ikke løbe og skyde, det er ikke godt. Du er kæft. Got him. Tag AV'en der. Er der ikke AV? Jo. Du er da i skole, Jacob. Mig? Jeg går ikke i skole. Jeg er for gammel til. Hvad er skole? I don't know. Jeg lærte aldrig om, at man kunne trække giftet og opsvare i skat, men ja. Det hedder skattely, min ven. Det skal jeg bare bede om. Jeg ved ikke, hvorfor der kører julemusik i baggrunden. Det er det for tidligt at spille julemusik, chat. Bare satan, han pusher. Send til København. Emma, Emma, Emma. Jeg har B. Jeg har B. B clear. Har du B? Fint. Ja. Du er død med. Nej, bagfra! Jeg har lige sendt ham lige til fucking Nordledervest, mand. Nordvest. Okay. Det er en landsby. Ja, jumpshot kan jeg noget. Der ligger lige Abs. I en stor by. Bare stik mig noget kart med din stavlige glas. Hå, jeg er glad for, at han ikke fik mig der. Så skal der bare købes. Så er det falsk æbe. Jeg er klar på. Vi tager lige sidste runde, ikke op, boys? Ja. Næh. Ja. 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 Kom, det gør vi. Et hundartigt pusher igen med den, mand. Du lige pas. Kan jeg ikke se nogen. Der er noget mere, fordi han blev ramt af den molotov der. Han var bare Don Diego. Nej, kort! Nice. Okay. Orange, du fik en lige en på hovedet der. Der er en jungle, er det ikke? En god. I guess no. Nice. Ja, helt åben. Men vi skal ud og have bump med. Ærlig, må blive værre, mand. Han sidder med ned CT. Han kommer, han kommer, han kommer, han kommer CT. Prøv at løbe B ellers. Plads næste game. Ja, men det er kun så optikker med. Comebacket. Cockbacket. Comeback, okay. Ærlig mand, ærlig mand, jeg har en kompost derhjemme. Det er det sødeste, nogen nogensinde har sagt til mig. En goggesok. En comeback. Det var en rygsæk fyldt med kugle. I think it's me. Jeg har dobbelt op på skinbøren, det tør jeg ikke. Kom B. Kønner B. To B. B. Han er lige et tab på gang den. Nej, jeg kan ikke, jeg kan ikke ramme! Ej, han rammer mig om B, Bjørs. Ej. Åh, her. What the fuck? Vi starter lige stream igen. Sådan der. Hvor meget har jeg lige skadet ham? 55, det er klart. Ærlig mand. Tag diglen der ellers. Ej, mit hoved er bugt i dag, mand. Smunk. Wow, jeg vidste godt, han stod der. Nej, det går ej. Nå, sjov. Nå. Jeg kan ikke finde ud af, om jeg har... Ærlig mand, F'en er ny overfor os. Eller fået for lidt kaffe, eller... Kaffe, får sådan sige. Ja, Jax, hold du midt, eller hvad?
Ja. Tak for svar. Sig papi af den klammeste sorte knokke på en netto med sorte. Come on, bro. Sorte. Kaffe er sort. Nej. Underground. Den tager jeg mig igen, den der. Kommer noget apps, tror jeg. Jax lægger markering på deres parkering. Wow! Wait, du sidder what? I ladder room. Der er noget midt. Det er i hvert fald noget midt i hvert fald. En kommer kort nu. Bim bam buse. Selvfølgelig kommer han bagfra, mand. Nej, jeg ser Alex. Med keys. Okay. Jeg skal streame endnu mere. For helvede, mand. De pusher midt. Jeg skal jo gå og starte. En kommer kort. En kommer kort. Jeg har nakket ham kun. Der kommer en til kun. En short også. Åh ja. Kommer en kort nu. Åh ja. Åh ja. Oh, yeah. Nej, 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 nej. Sidst. Det er en bambuse. Han er ikke short. Den tror jeg også. Ja, der er to hvor ved short. Der var to, jeg sidder efter. Tror du, lader du? Efter en. Nej. Lader. Ja, det er meget lige smadret lader room. Jeg skød jo to derovre. For helvede, mand. Jeg med i ladder. Jeg sagde jo, at der var to, jeg skød derovre, mand. Nice name. Det var fuldt 35 minutter, mand. Jeg skal dig, jeg skal dig, du chick. Hvad er orange? Kan du lige give mig lidt smid? Kan du, Thomas? Så ja. En glad mand. Ja. Jeg er en glad mand. Mand. Jeg er en glad mand. Udtales Puk. Blaster, Puk. Puk. Udtales det Puk. Pukos. Okay, jeg ved. Blege svin, mand. Er det noget af A på dem, ikke? Jamen for helvede. Indskadet for 90 på A. Jeg vil lige korten. Men hvad er det, jeg er på? No, fik to. Fuck. Det er deres. Pim bam buse. Fucking lorte source engine, man. Gud, I skal komme ind på site. Apps. Prøv at komme ind på site. Palace hedder det. Hermel. Så der er apps. Palace, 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 palace. You got it. Så bare hold det. Hold det, som om det var GameStop aktier. No. Jo. Hul. Hold det så godt, mødre aktier, du. Mødre? Moms. Moms. Hoes fam. Your mom's a hoe. Go, go, go. Fat hoe. Præcis noget. Satch. No. What you say? Flash is out. Fuck, man. Okay, er der nogen, der skyder B også? Der er noget B også. B hænger. Jeg kan slet ikke komme ud.
Aim up, Abs. Vis noget dominant spor, mand. Jo, det var hårdt tæt på det der. Den sidste taber. Den kan ikke komme noget, mand. Skal han 64? Fuck it, one tap uden lige, mand. Rebase on them. Tough times never last. Only tough people last. Satan. Banke, banke på. Han målede lige dyb her, Jax. Oh no. Guys, ved I om Thick han er live og klar på at spille? Eller man bare klar på at spille? Så klar på at spille, så er han højst også live. Han live hjælp. Prøv lige, hvis han er klar på nogle quads en gang, så kan vi tage to subs med, hvis vi spiller soft games der i, og så kan vi lige øve på nogle quad games. Troet skal have 23 på bench. Poggers. Åh, Jack, så ham der flyve. Ærlig mand, han blev sendt til fucking Kanye West. Det er klart, hvor crazy. Show me you. Jeg bliver fucking one-tappet med Nego. Nice flash, bro. Yep. Fuck you. Skal der en til? No. Jeg har faktisk to. The Rotator. Rotation. Rotation. Hans Tormi, fuck you. Hun er happy, det er også bare, hvis han er klar senere. Så kan vi lige tage nogle firmands. Puck James. Bare. Lægger lige der. Lægger lige der. Så lægger han lige der. Så er det meget fedt. Skal du have drop, Jax? Mm. Vil du have drop? Næh. Fat. Du skal være med. Så skak. Skal vi finde ud af. Oh shit, noget af. Ah! Og roterer bare til orange. En Pals. En Tetris. En Palisander, 6 HP, mand. Jamen. Skyder med fucking Choco Pops. Helvede. Nej! Subside, side. Det er godt ikke blandet endnu, så. Sorry. Fint. Nu må jeg kunne høre dig. Jeg rammer ikke nogen i min skud. Dit hold sparker røv. Skal bare på mund. Jo, eller ikke, det er det. Jeg kan godt opmærke, at kaffen begynder at mærke sin underværke nu. Er du sindssygt, jeg skal skide? Har du bare muddermås på? Ah, det er for gør igen. Det er fandme en god smoke, det der, jeg kan nok sige. Det er one way. Der er en under. Han er død. Top 1. Så er det gud, hvis jeg er 4 måneder har med dig. Kaj, shubidubi dig. Okay. En Tetris. Cat hey. Jam. Sidste, når I ser bomben. Den sidste er Tetris A. Fint. Er det ikke ham, du lige har fået? Jeg tror, det er ham, jeg har hugget livskæder. Ej, kamera, jeg er pissefuld lige nu. Jeg
fucking en ny headset, der kom tidligere, så dig der er lige begge ved siden nu. Jeg overvurderede at spille med headset. True. Det gør de professionelle ikke engang. Han op. Yep. Han er min. Kan du også købe guldbar? Toms? Hvad satan? Bare spille tid. Han spiller CS. Jeg spiller pæk. Jeg skal spille tid, kræver lidt Rolex. Bambuse. Hold my beer. Vi kan kun is uden sukker tilbage. Hvad? Skal der roligt sur, efter jeg ikke kan klokken? Kører noget B. Er der to under, mand? Alt. Der er noget B. Noget B. Så er man heavy. Hvad sker med retssagen, Viborg? Der var Lukas. Ja. Top 1. Flyet B. Okay. En panik hernede. Bare stik mig noget kerne med i et snavset glas. Hey Jax. Hey, Carrick. Fed energi. Fed pik. Godt arbejde. Hvad? Præcis. Se hvordan jeg drypper det i sin sukker. Det er vinden, den kæmpe tosser, der bare har givet mig syg sætning at sige nogle gange. Hvem? Mr. Jones. En top mid. Noget der går en B her. Frisk unge mand. Kan jeg vide, hvad han siger? Fandme ikke til at vide. There is something B. And I'm dead. Throwing a grenade. I'm coming. Bench. Der er en kaos, der er noget værre. Ebbe, det så jeg ikke det der, vel? Nej, det så jeg. Nej. Jeg var lige blink. Jeg var lige gammel at blink, så jeg så det. Same. Same. Så noget kan Ebbe, var sådan det. Jack, skal du have Ebbe? Ja, tak. Okay. Hvor til Ebbe eller sådan noget? Nu skal jeg på mund. Lad mig snakke for hjertet til dig. Lad mig snakke for hjertet til dig, Niki. Fortæl mig, min bror. Jeg har glemt, du ikke over den. Jeg har ikke fået den. Den ligger lige ved siden af dig. Hvorfor har jeg så ikke smidt mig den? Jeg bliver vist skubbet op på alle sæb. Okay, hår. Gratis gun. Skal bede ham. Hopper med. Connor. B her, en lorte smuk han lavede. Okay, orb alligevel. Noget B. Fuck, du redde mig der, man. Holy shit. Han fik på munden. Give me. Fuck, du redde mig der, man. Tager vi 200 smurf. Jep, baba. Du er simpelthen ikke ramt nok ud med smurf. Det er det, jeg er til for. Okay, lad mig sagt for jer til det, bro. For jeg er stadig ikke VIP på. Man skal mindst man skal i hvert fald have fjernet alle sine mænd, før man får VIP. Alt sine mænd skal være. Ja, der var det. Jo! Snak for hjertet til mig lige. Noget B. Ed min smoke. Jeg kan ikke jump. Ed min røv. Må jeg? En til. Yep. Ud. Kom. Secured, man.
flash i hovedet, ham der. Han fik på munden. Hvad består menukortet af i dag? Mit røvhul. Jeg kan have stiv pik og røv til forret. Wait, what? Sad mig og gemmer sig over til venstre. Han er fuld anti om der. Ej, ikke pik ham, ikke pik ham. Skulle jeg lade gjort det. Så lidt ekstra det der, når man får bonus. Bonus for job. Bonus? Puck? Nej. Blev lige ovnet en ved 4. Yep. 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 Koks. Jeg køber AV. Koks. Jamen jeg køber AV. Jamen skal du have AV? Det vil jeg da gerne. Køber du AV, Dex? Ja. You have the monetas. Tja, jeg snakker for hjertet til at fortjene AGVP efter det hårde entreprenørarbejde. Jeg mykser sammen på projektsbladet, så tæt værdig, fordi jeg snakker kraften for hjertet til jer. Ej, det er Niki snakker for hjertet til jer. Okay, de pusher, de er. Jamen han er jo ude af apps, hvad fuck er det for noget kommunikation der her, mand? Jælde af. For ikke en skid. Tetris, tror jeg. En tilbage. Hvordan? Man er ikke Tetris. Spis ham. Klart. Mellemkød. Nej. Ej. Mellemkød. Fiskefilet. Skal vi lave to rykker en aflevering? Nu skal vi liste, hvad vi skal have med tape nu. Det er bare klar på. Onani, det kan vi lide. Onani, det kan han lide. Onani, er kun fordi. Det tager kun 20 sekunder, det koster ikke en ski. Tegn for en slolly, så man har kæft, mand. Det er bare bangers. Der er intet palace. Han er manden klar, for en slolly åbner orange scene. Jamen fuck jer, jeg snakker for røven til jer, Jason snakker for hjertet til dig. Nikke, du hovedet op i røven. Hey, der er en midt. B, apps. Snak for hjertet til mig, når jeg kommunikerer. Ej, hvor ser du vildt ud, mand. Ja, han skal have 340 op. Jeg er lige kyst i min røven. Jeg har stadig bumpen lige sådan til info. Kan lige godt rotere. Ja, de har taget bumpen. Vi snakker til jer fra hjertet. Med følelser og hele lortet. Er de af? Kan ikke se noget. Det er ikke noget endnu. Han kan godt være, han er gået midt. Nej. Jamen, jeg løber B nu. De kan være gået underground. Ja, gjorde det hele. Hovedet er goated. Rap og palace, de går A nu. Nej, en er skrevet 86. De står begge på midten. Oi. Nice. Og de blev owned, mand. So bad. Ja, det kys mig, altså. Jeg kunne lige sige våben, tak. Nu kan jeg lige få det næste runde. GG's! Okay. Easy clear. Jeg er fandme klar. Det er nok det mest forfærdelige game, jeg nogensinde har taget i mit liv. 38 kills, ikke så meget pis, bror mand. Enig. Fuck you! Hvis jeg ikke PC ranker, det er godt. Hvis jeg ranker op på det her, det er seriøst ufortjent. Fik lige på møn. Og jeg er fucking ranket op. Is that good at the ring? Yes.